Hej, DGI Midtjylland. Mit navn det er Tanja Christensen. Jeg er 28 år gammel og bor til daglig i Aarhus, hvor jeg er i gang med at færdiggøre min kandidat i pædagogisk sociologi. Jeg kommer faktisk oprindeligt fra Silkeborg-området, og foreningslivet har været en del af mig hele mit liv. Jeg har spillet både fodbold og håndbold i forskellige foreninger i omkring Silkeborg, og samtidig har jeg været instruktør hos jer, både da jeg boede i Nordjylland og var i gang med min læreruddannelse, og nu som instruktør i Østjylland under min kandidat. Som person der er jeg smilende, jeg er glad, jeg er energisk, og jeg er motiveret i arbejdet med mennesker og skabe liv i fællesskaber. Mine største kompetencer de ligger klart relationelt og socialt i arbejdet med mennesker. Jeg er dygtig til at skabe nærvær og tryghed i fællesskaber, og det ved jeg, fordi det har jeg prøvet i min faciliterende rolle ude i felten som instruktør hos jer, hvor jeg har været ude og lave for eksempel sådan noget som unge i front og digi-forløb og håndboldskole. Jeg ved, at jeg er dygtig til det relationelle arbejde, fordi folk kan rigtig godt lide mig, og de trives godt omkring mig, og det fortæller folk mig også lige meget, hvor jeg er henne. Jeg brænder for at arbejde med mennesker. Og min passion for at skabe trivsel og fællesskab og for at motivere mennesker er grunden til, at jeg har valgt at søge den her stilling hos jer. Jeg vil elske at få et arbejde, hvor jeg kan bringe mine største kompetencer, men også mine personlige værdier i spil, i at få skabt muligheder i foreningerne for alle børn og unge, men samtidig også få skabt de her aktive fællesskaber for voksne og seniorer. Som sagt, så er jeg dygtig i den faciliterende rolle ude i felten, men jeg er også dygtig strategisk, og det vil jeg kunne bruge i samarbejdet mellem kommunerne og foreningerne. Jeg er dygtig sproglig, jeg er dygtig skriftligt, men jeg har klart de største kompetencer i det relationelle og det sociale arbejde med mennesker. Jeg er en person, der trives godt med at have mange bolde i luften. Jeg har altid haft et arbejde ved siden af mit studie, fordi jeg trives i at være forskellige personer i forskellige tidspunkter af mit liv. Jeg kan godt lide at være struktureret og dygtig studerende, men samtidig elsker jeg at være i felten og have det praktiske arbejde med mig. Og det ved jeg, at det er noget, jeg vil kunne bruge, og noget, jeg vil kunne komme til at arbejde med i arbejdet inde hos jer. Jeg er en person, der er dygtig til at arbejde selvstændigt, men jeg vægter lige så højt at have et fagligt fællesskab, hvor vi kan spare med hinanden, og hvor vi kan spille hinanden gode. Jeg håber virkelig på, at I kunne have lyst til at udvikle min nu faciliterende rolle til at blive en mere konsultativ rolle inde hos jer som brobygningskonsulent, og jeg håber virkelig at høre fra jer. Og til sidst vil jeg også bare nævne, at min passion for at arbejde hos DGI som organisation har været kæmpe de seneste år, og da det her job det kom op, så kunne jeg ikke lade være med at søge det. Jeg håber, og jeg glæder mig til at høre fra jer. Hej!